julemandens hjælper til. Ej, altså. Er der så mange artige børn her i skolen? Ja, hvordan skal jeg dog få tid til alle de andre børn? Jamen julemand, hvis du nu sprutter nu, så kan du nå de andre børn. Ej, ja. Og så tror jeg, din hjælper, de kan hjælpe dig færdigt. Ja, hjælpenæsserne må Ja, da det lige tror jeg. hjælpe. Altså, julemand, det er ikke sikkert, du kan komme ud. Nej, ikke med den her foran. Nej, jeg tror, du tager bagdøren eller fordøren, ikke? Julemand. Ja, okay, julemand. Ja. Nej, jeg har flere kager. Nej. Jeg vil så sige tak til julemanden. Tak til julemanden. Tak til julemanden.